Velkommen. Denne lydoversigt opsummerer hovedidéerne fra kompendiet til Kingdom Theology, session 3. Uddragene er fra værker af N.T. Wright og Timothy Keller. Indholdet er genereret af kunstig intelligens og kan indeholde fejl. Lyt derfor opmærksomt og tænk kritisk over alt, hvad du hører. Velkommen til. I dag skal vi dykke ned i noget helt centralt i kristendommen, nemlig Jesu opstandelse. Hvad betyder det egentlig? Hvorfor er det så vigtigt? Og ja, hvad kan det sige dig i dag? Vi tager udgangspunkt i et par teologer, N.T. Wright og Timothy Keller. De har begge virkelig gravet i det her emne. Det har de. Både bibelsk og i forhold til vores tid. Netop. Så målet er at få en klarere idé om, hvorfor det lige er den legemlige opstandelse, der er så afgørende. Hvordan adskiller den idé sig fra andre tanker om livet efter døden? Og hvordan kan det, ifølge de her folk, tale ind i vores liv nu? Keller nævner jo det her med angst og meningsløshed i vores tid. Ja, præcis. Okay, lad os prøve at pakke det her ud. Vi starter ved N.T. Wright, og hans kig på et ret berømt kapitel, 1. Korintherbrev 15, det er her, Paulus for alvor argumenterer for opstandelsen. Hvad ser Wright der? Jo, altså, Wright siger, at Paulus' argument her er utroligt stramt bygget op. Det er ikke bare tilfældige tanker, det er et samlet hele. Og pointen, den helt centrale pointe, er at vise, at de troende skal opleve en fremtidig legemlig opstandelse. Legemlig? Okay. Ikke bare en sjæl, der flyver væk? Nej, præcis. Ikke bare åndelig overlevelse. Det handler om kroppen. Men hvorfor er det så vigtigt for Paulus ifølge Wright? Fordi, som Wright ser det, så er hele Paulus' tankegang rodfæstet i ideen om en ny skabelse. Han læser 1. Mosebog, skabelsen som en slags baggrund. Døden er fjenden ikke, en indtrænger i Guds gode verden. Okay. Så Guds løsning må være at besejre døden. Ikke bare sådan ignorere den eller flygte fra den. Og opstandelse i den her jødiske kontekst, som Paulus jo er en del af, det betyder altså nyt liv til en krop, der rent faktisk var død. Det er jo noget helt andet end den græske idé, som mange i Korinth sikkert kendte, hvor sjælen ligesom er fanget i kroppen og bliver befriet ved døden. Så det er en afgørende forskel? Ja, kæmpe forskel. Paulus insisterer, kroppen skal med, men altså forvandlet. Okay, så det er ikke bare sjælen, der fortsætter et sted? Nej, netop. For Paulus og Wright følger ham tæt her, er Jesu egen opstandelse den historiske nøgle. Det er ikke bare et under, det er prototypen. Han kalder det førstegryden. Det første eksempel, der viser, at resten af høsten, de troendes opstandelse, også kommer. Aha, okay, den viser, hvordan Gud vil gøre det. Præcis. Hvordan Gud vil forny sit skaberværk. Men hvordan argumenterer Paulus så for, at det faktisk skete, at Jesus opstod? Ja, det er interessant. Wright peger på, hvordan Paulus helt bevidst ramser en meget specifik liste af øjenvidner op. Det er ikke bare en løs påstand. Han henviser til konkrete folk, der skulle have set den opstandne Jesus. Kefas, altså Peter, så de 12 apostle, så over 500 brødre på en gang. Over 500? Wow. Ja, og han tilføjer, at de fleste af dem stadig levede, da han skrev brevet. Så Jakob, Jesu bror, så alle apostlene igen, og til sidst Paulus selv. Okay, så det er en ret konkret liste? Meget konkret. Og Wright understreger, at Paulus beskriver det som afsluttede begivenheder, ikke en slags vedvarende åndelig følelse. Listen har nærmest en juridisk karakter, som om Paulus siger, her er beviserne, gå selv og spørg dem. Så pointen for Wright og Paulus er altså, opstandelsen er konkret, kropslig, baseret på en historisk begivenhed med vidner. Ikke bare en fin tanke. Lige præcis. Okay, lad os så udvide blikket lidt med det andet stykke om Wright. Her ser han på det kosmiske håb, altså håbet for hele universet, og han stiller det op mod andre måder at tænke fremtid på. Her bliver det, synes jeg, ret spændende, for det rammer måske nogle af vores egne forestillinger. Ja, helt sikkert. Her siger Wright, at det bibelske håb er meget større end bare min eller din personlige frelse. Det gælder hele kosmos, hele Guds skaberværk. Han er ret kritisk over for meget vestlig tænkning. Han mener, den ofte fokuserer for snævert på individet. Eller også låner den for meget fra græsk filosofi, især Platon,
hvor målet ligesom er at slippe væk fra kroppen og den her verden til en ren åndelig tilstand. Og det er ikke det, Bibelen siger. Nej, det bibelske billede er anderledes, siger Wright. Det handler om en ny himmel og en ny jord. En fornyet skabelse. Okay. Hvilke andre idéer kritiserer han så? Han nævner især 2 udbredte myter, som man kalder dem. Den første er fremskridtsmyten. Altså, ideen om, at verden og vi mennesker, vi udvikler os sådan gradvist, nærmest automatisk, mod noget bedre, mod et utopi, gennem videnskab, teknologi, you name it. Den lyder jo egentlig meget positivt. Ja, umiddelbart. Men Wright mener, den holder ikke. Af 2 grunde. For det første, den kan ikke rigtig forklare eller håndtere radikal ondskab. Altså ting som holocaust eller verdenskrigene. De knuser jo ligesom ideen om, at vi bare automatisk bliver bedre og bedre. Det giver mening. Og for det andet, den ignorerer, hvad videnskaben rent faktisk siger om universets endeligt. Altså at det enten ender i en big cooldown, hvor alt bliver koldt og tomt, eller en big crunch, hvor det klapper sammen. Ja. Så fremskridt alene redder os ikke fra det ultimative endeligt eller fra ondskaben. Okay, så fremskridt er ikke nok. Hvad er den anden myte så? Den anden kalder han sjæle på gennemrejse. Den har rødder i Platon og især i gnosticisme. Gnosticisme? Ja, det var en strømning i oldtiden, der så den materielle verden, vores kroppe, jorden, som noget dårligt. Noget, man skulle undslippe. Et fængsel for sjælen. Målet var at komme væk fra det fysiske, tilbage til en ren åndelig verden. Og den tanke ser Wright stadig i det. Ja, han mener, at den populære idé om bare at komme i himlen, når man dør, hvis man forstår det som en permanent flugt væk fra det jordiske og kroppelige, så hælder det lidt mod den her gamle dualisme. Okay, og hvad er problemet med det? Problemet er, at det kan føre til en jeg er bare på gennemrejseholdning. At man nedvurderer den her verden. Den materielle skabelse. Hvis alt det fysiske alligevel er dårligt eller ligegyldigt, hvorfor så engagere sig i social retfærdighed, miljø, kultur? God pointe. Og Wright understreger kraftigt, de første kristne var ikke dualister på den måde. De troede på skabelsens godhed, også selvom den nu er mærket af synd og død. Så hvad er alternativet til de her 2 myter, fremskridt og flugt? Alternativet er det bibelske håb om ny skabelse. Gud opgiver ikke sin verden, han forløser den, han fornyer den, og det gælder for hele kosmos. Wright bruger billeder som det her med såtid og høst fra 1. Korintherbrev 15. Jesu opstandelse er førstegrøden, garantien for resten af høsten, fornyelsen af alt. Okay. Og det stærkeste billede finder han i Johannes åbenbaring. Visionen om himmels og jordens ægteskab. Det nye Jerusalem stiger ned fra himlen til jorden. Det er ikke os, der flygter op, men Gud, der kommer ned for at bo hos os i en fuldstændig genoprettet verden. Wow. Ja, Guds herlighed fylder alt. Det er den ultimative afvisning af den der dualisme, der vil skille ånd og materie. Det er virkelig et andet perspektiv end bare at komme i himlen. At håbet handler om en transformation af verden, ikke en flugt fra den. Og ikke bare for mig, men for det hele. Præcis. Lad os så tage Timothy Keller med ind i samtalen. Hans udgangspunkt er jo den her moderne følelse af angst. Og han argumenterer for, hvorfor opstandelsen som en historisk begivenhed er så vigtig for håbet i dag. Hvad ser Keller som problemet, og hvad er hans svar? Keller starter med at pege på en slags krise i vores vestlige kultur. Selvom vi har enorm velstand og teknologisk udvikling, så ser han en voksende følelse af håbløshed, angst, ensomhed, meningsløshed. Det hører man jo om. Ja, han nævner stigende tal for depression, misbrug, den slags. Og hans pointe er, at videnskaben, hvor fantastisk den ene er, den kan ikke i sig selv løse problemet med menneskelig ondskab, eller give os den dybe mening og de faste værdier, vi længes efter. Okay, det er diagnosen. Hvad er medicinen så? Medicinen er det kristne håb. Han fokuserer på det græske ord elpida, som vi oversætter håb. Men Keller understreger, det er ikke et spinkelt ønske. Ikke, jeg håber, det går godt. Nej, elpida i Det Nye Testamente betyder en dyb, grundfæstet vished. En sikker forventning. En vished. Om hvad? Vished om det, der er centreret i Jesu opstandelse. Okay, så opstandelsen er nøglen igen. Hvorfor? Fordi den, ifølge Keller og traditionen, garanterer 2 ting. For det første, vores egen fremtidige opstandelse til et nyt, forvandlet liv. Og for det andet, den kommende fornyelse af himmel og jord, som Wright også talte om. Det er et levende håb, som Peter skriver. Noget Helligånden virker i os. Okay. Og her bliver Keller meget, meget klar i mælet.
Kristendommen er en historisk tro. Den står og falder med, at bestemte ting faktisk skete i tid og rum. Som for eksempel? Jesu død, hans begravelse og helt afgørende hans legemlige opstandelse. Han afviser totalt alle forsøg på at gøre opstandelsen til bare et smukt symbol. Et symbol på forår, efter vinter, eller... Ja, præcis. Eller et symbol på livets sejr over døden generelt. Den slags liberal kristendom, som man kalder det, mener han er kraftesløs. Hvorfor? Fordi hvis opstandelsen ikke virkelig skete, hvis graven ikke faktisk var tom, ja, så er hele grundlaget for håbet jo væk. Så er det ifølge Keller slet ikke kristendom længere. Det er en anden religion. Han nævner et digt af John Updike, som netop insisterer på, at de skal være materielt, håndgribeligt. Ellers er det bare en pæn idé. Okay, stærk pointe. Hvilke argumenter bruger Keller så for, at det er historisk? Ligesom Wright? Ja, han bruger mange af de samme, især for 1. Korintherbrev 15. For det første, den her tidlige trosbekendelse, som Paulus citerer der. Den med, at Kristus døde, blev begravet, opstod, viser. Lige præcis den. Den kan dateres til meget tidligt. Inden for få måneder eller højst et par år efter Jesu død. Det er simpelthen for tidligt til, at det kan være en myte, der langsomt er vokset frem. Troen på opstandelsen var der fra start. Okay, det er et stærkt argument. Hvad mere? Jamen, så er der jo vidnerne. De hundredvis af øjenvidner. Paulus nævner Peter, Jakob, de 500, Paulus selv. Mange levede jo stadig, da Paulus skrev, de kunne bekræfte eller afkræfte det. Keller nævner også kvinderne ved graven. Ja. I den kultur talte kvinders vidensbyrd ikke særlig tungt. Så det er ret usandsynligt, at man vil opfinde en historie, hvor kvinder var de første og vigtigste vidner. Det peger på, at det nok er sådan, det blev husket. Interessant detalje. Og så den tredje ting. Selve arten af den opstandne krop, som evangelierne beskriver den, den er mærkelig. Mærkelig. Hvordan? Ja, den er genkendelig. Den kan spise, man kan røre ved den, men den kan også pludselig dukke op og forsvinde. Gå gennem lukkede døre. Keller kalder den transfysisk. Den passer ligesom ikke ind i nogen af datidens kasser. Hverken spøgelser eller bare en genoplivning til det gamle liv. Og den her mærkelighed, den ser Keller og Wright som et tegn på en ægte, uventet historisk erindring. Noget, man ikke bare vil finde på. Men er de her historiske argumenter nok til at tro på det? Keller siger selv, at selvom han mener, argumenterne er stærke og rationelle, så kræver troen mere end bare intellektuel overbevisning. Den endelige accept, den kræver Guds nåde. Troen er i sidste ende en gave. Som med Paulus selv? Ja, netop. Paulus' egen forvandling fra forfølger til apostel er jo et vildt eksempel på den her nåde, der kan bryde igennem alt muligt. Så Kellers pointe er, det kristne håb bygger på en påstået virkelighed. En historisk begivenhed, ikke bare en inspirerende historie. Og den begivenhed er nødvendig for at finde vished midt i angsten. Lige præcis. Okay, lad os så prøve at samle trådene her fra både Wright og Keller. Hvad er den helt centrale fælles pointe i det, vi har talt om? Altså den absolute kerne, som bare går igen og igen hos den blikke, det er Jesu historiske, legemlige opstandelse af selve fundamentet. Den er grundstenen for kristen tro, for teologien, for håbet, for visionen om en ny verden. Det er ikke en valgfri tilføjelse. Det er det hele bygger på. Okay, fundamentet. Hvordan folder de det så ud? Jamen, på to måder kan man sige. For det første, de etablerer det historiske og bibelske grundlag. Begge argumenterer jo omhyggeligt for, at opstandelsen var en konkret, kropslig begivenhed. Forankret i den allerførste kristne tro, især i 1. Korintherbrev 15. De peger på vidnerne, den tidlige datering. Og de afviser den symbolske tolkning. Ja, fuldstændig. Det er ikke bare en metafor for dem. Og for det andet, de kontrasterer det kristne håb med alternativerne. Opstandelsen bliver svaret på både den der sekulære fremskridtstro, som jo ikke rigtig kan håndtere ondskab eller universets endeligt, og den bliver også svaret på de dualistiske verdensbilleder, platonisme, gnosticisme, som nedvurderer eller vil flygte fra den materielle verden. Så opstandelsen er både et ja til skabelsen og et nej til, at vi kan klare den selv. Ja, det er en god måde at sige det på. Den bekræfter skabelsens værdi. Gud opgiver den ikke, han forløser den. Det er imod dualismen, og samtidig er den nødvendige guddommelige indgriben. Den kraft, der skal til for at besejre synd og død. Noget, vi ikke selv kan præstere. Det er imod den naive fremskridtstro.
Gud må gribe ind. Okay. Keller bruger det her udtryk, jeg synes er ret godt. Han kalder opstandelsen for den gode invasion. Den gode invasion. Ja, det er Guds fremtid, der bryder ind i vores nutid. Og den invasion garanterer den fremtidige fornyelse af alt. Men den giver også allerede nu den faktiske kraft, Helligånden, og det grundlæggende mønster for, hvordan man lever som kristen. Mønstret. Ja, den der store omvending. Liv kommer ud af død, styrke ud af svaghed. Som vi ser det i korset opstandelsen. Det er mønstret for livet nu. Så det er både noget, der skete dengang, noget, der former livet nu, og noget, der giver håb for fremtiden. Fundamentet for det hele. Hvad tænker du, der lytter med, er det mest slående i alt det her? Lad os så her til sidst prøve at tænke lidt over, hvad det her så betyder. Ja, helt konkret. For dig, der lever nu i det 21. århundrede. Hvad siger Wright og Keller om relevansen i dag? Ja, det er jo det vigtige spørgsmål. Og kilderne giver anledning til et par tanker, synes jeg. For det første, det her med fundament mod angst. Hvis det kristne håb, elpida, er en dyb vished baseret på opstandelsen, som Keller siger, hvordan kan den vished så give et frygtløst fundament i møde med den angst og usikkerhed, der jo præger vores tid? Som under pandemier for eksempel, ja, eller personlige kriser. Keller nævner Luther under pesten. Hans tro gav ham ro til at handle klogt og kærligt, uden panik, men også uden dumdristighed. Kan den vished forme din måde at møde frygt på? Godt spørgsmål. For det andet, ansvar for verden. Hvis vi tager Wrights afvisning af den der gnostiske dualisme alvorligt, altså at den her verden ikke er ligegyldig eller noget, vi skal flygte fra, hvad betyder det så for vores ansvar? Opstandelsen bekræfter jo netop skabelsens værdi og Guds plan om at forløse den. Så vi kan ikke bare trække os tilbage? Nej, præcis. Hvordan kalder det dig til at aktivt at tage ansvar for miljøet, for samfundet, for kulturen? Motiverer troen på skabelsens godhed og fremtid dig anderledes? For det tredje, den her store omvending som etik. Altså princippet om kraft gennem svaghed, liv gennem død. Hvordan kan det blive en praktisk rettesnor i dit liv, i dit arbejde, i dine relationer? Det udfordrer jo nok vores almindelige tanker om succes og styrke. Ja, lige præcis. Hvordan ser det ud at leve efter Guds omvendte logik i en verden, der hylder det modsatte? Og så til sidst, nådens kraft. Både Paulus' historie og Kellers pointe om, at troen kræver noget, peger jo på Guds transformerende kraft. Den samme kraft, der oprejste Jesus, er virksom i dag, siger de. Hvordan kan den nåde få lov at forme dine prioriteter? Bryde med vaner eller fjendebilleder? Sæt dig fri til at tjene? Hvor har du brug for, at den kraft bryder ind? Ja, præcis. Her er så en allersidste tanke, du kan tage med. Hvis opstandelsen virkelig er den her gode invasion, som Keller kalder det, Guds fremtid, der bryder ind i vores virkelighed her og nu, hvordan ser det så ud, når den invasion rammer dit lille hjørne af verden i dag? Hvad forandrer det? Helt konkret. Lige nu. Tak fordi du lyttede med til den her lille udforskning af opstandelseskroen, set gennem Wrights og Kellers briller. Ja, tak herfra også. Måske var der noget, der gav genlyd. Uanset hvad, så håber vi, at det her har givet lidt at tænke over.